alkohols destabilisering af cellemembranen. Først vil jeg snakke om lidt, hvad et alkohol er. Et alkohol består af en alkan og en hydroxyforbindelse. Og den her hydroxyforbindelse, som er det her OH, er altså hydrofilt, det vil sige, det kan blandes med vand, imens den anden del er hydrofob. Og det vil altså sige, at hvis selve den her alkankæde, den her C-kæde, ikke er alt for lang, så vil alkoholen altså være hydrofilt. Hvis vi snakker lidt om navnene, så kan vi se nede på propan 1-ol, nederst i hjørnet, at det her propan, det er fordi, at C-kæden er 3 C'er, så derfor så hedder det en propan. Og så den her OH-gruppe sidder altså på første led i C-kæden, så derfor hedder det en propan 1-ol. I forhold til, hvis vi tager en propan 2-ol, hvor den her OH-gruppe altså sidder på carbon nummer 2. Et primær alkohol er altså, hvor det her C-atom, som OH-gruppen sidder på, højst sidder sammen med en anden, hvor i forhold til, at de sekundære, der sidder den altså sammen med 2 andre C-atomer, og i tertiære, der sidder den altså sammen med 3 andre atomer. Så kan vi se nede på navnet på den tertiære, at den hedder 2-metyl-propan-2-ol, og det er altså igen fordi, hvis vi ser på, at den længste kæde her, det er altså igen en propankæde, og OH-gruppen, den sidder igen på nummer 2, og så kan vi se, at der sidder altså også en metyl her på, fordi der sidder et ekstra C der. Og at den sidder så også på carbon nummer 2, og derfor hedder den nummer 2. Så vil jeg snakke lidt om gæring. Det er altså det her gær, som bliver brugt til, at det spiser det her sukker her, og så når vi så får spist det her sukker, så kommer der altså noget etanol ud, og noget carbondioxid. Under sådan en gæring er det meget, meget vigtigt, at der simpelthen ikke kommer noget ilt ind. Fordi hvis der kommer ilt ind, bliver det altså til en fuldstændig forbrænding, hvor der altså bliver dannet CO2 og H2O i stedet for alkohol. Inde i sådan en celle, der ligger sådan en vakuole, som er 95% af cytoplasmaen. Og inde i den her vakuole, der ligger det her betamin, som er den her røde farve, der er i rubeder. Og den her vakuole, den er så omgivet af en membran. Og den kan alkoholen så opløses, fordi at alkohol kan opløse fedt, og en membran er meget opbygget af fedt. Så den bliver meget sådan flydende. Og vores hypotese til det her forsøg, det er altså, at jo højere alkoholkoncentraten er, jo mere vitamin vil blive frigivet. Og vi startede altså med at skære vores rødbeder ud, og her var det meget vigtigt, at vi skar dem ud i lige store tørre. Og så bagefter så vaskede vi altså rødbederne et par gange, indtil der ligesom ikke var mere rødt farvestof i det vand, vi vaskede dem i. Og det gjorde vi, fordi at når du skærer ned igennem sådan en rødbede, så ødelægger du jo nogle af de her celler, og dermed bliver det her vitamin altså frigivet. Og det er vi ikke interesseret i, vi var kun interesseret i det vitamin, der var inde i selve stykkerne. Så derfor så vaskede vi dem for at få det ud. Og så tørrede vi dem så bagefter. Så satte vi dem ned i 4 glas med 4 forskellige alkoholkoncentrationer. Så vil jeg snakke lidt om noget efterbehandling. Sådan en membran her, den sidder sammen med alle de her fosfider. Og det sidder altså sammen upolær del mod upolær del, fordi de to polare dele, de altså afstøder hinanden. Og sådan en alkohol, den lægger sig ind lige der, og den lægger sig også ind med en upolær del og en polær del, på samme måde altså. Og så kan vi så se her, at glas 1, 2 og 3, de følges meget ad på den her farvegrad. I forhold til, at glas 4 altså har et meget, meget stort spring, og altså er blevet meget, meget rødere end de andre.
Og det kan man også se på glasene, at der er faktisk næsten ikke nogen farveforskel imellem dem. Så vil jeg snakke lidt om, hvilket type stoffer der altså kan passere sådan en cellemembran, og det er altså kun små upolære stoffer, fordi at hvis det var et polære stof, så ville den blive afstødt. Så vil jeg snakke lidt om nogle fejlkilder, og det vil være for eksempel, hvis rødbedetegningerne de altså ikke var vasket ordentligt, og så hvis de ligesom ikke har samme overfladeareal, da der så ikke bliver trukket det samme antal betamin, eller der ikke er mulighed for at blive trukket nok betamin ud af de her rødbeder. Og så vores konklusion er altså, at vores hypotese den stemmer overens med, hvad der skete.